Mit navn er Nikolaj Thomsen. Jeg er 2. års U19-spiller og spiller primært midtbane, men kan også spille ude på kanten. Jeg har her i dag fået æren af at vise nogle tricks her fra mine sider. Med selvtræning her i coronatiden, hvor man er nødt til at holde sig i gang. Så her er der nogle små klip fra min træningssession i dag.